de palæstinensiske flygtninges livsforståelse og livssituation i romanen. Og den måtte jeg så oversætte fra arabisk, altså med hjælp af nogle araber, nogle palæstinenser, der hjalp mig med det. Og et eksempel er her på Marwan, som er en af hovedpersonerne, som står og har mistet alt, er fordrevet. Han ved ikke, hvor hans mor og far er. Og der er et digt, som ligger inde i den palæstinensiske folkevise, folkedansetradition. Alla dalona, alla dalona, du fugl, der flyver over himlen, hils mine kære og bring dem godt nyt, som du lægger i deres hænder. Deres lange fravær giver mig savn og smerte. Gud, bring dem tilbage, og jeg vil blive glad igen. Det indgår også i en scene, hvor personerne begynder at nynne. Sangen og dansen, melodien, bliver en forløsning af en smerte mennesker, sandsynligvis. Måske så det ikke kunne bære, hvis ikke der var udtryk for den. Der er også et andet sted, en anden. Jamijana, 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 hvis jeg siger det rigtigt. En herlig og frydefuld aften for alle vores kæreste. Jamijana, Jamijana, Jamijana. Vinden fra nord er dejlig og god og bringer det bløde vand til vores land. Det er små, intense udtryk. Men jeg fandt det samme i den jødiske tradition. Den sionistiske oprettelse af staten til Israel havde jo Israel som baggrund en del, men indbefattede jo ikke hele den jødiske tradition, som er meget andet end også den sionistiske. Men der fandt jeg også nogle jiddische digte og sange, som jo så paradoksalt nok havde noget af samme klang i sig som de palæstinensiske. Og et af dem lyder sådan her. Jeg er længes efter mit polske hjem, efter mine polske brødre, efter mine hjertevarmende polske sange. Slutsk, min lille fødeby, jeg længes efter dig. Det er en løgn, det er en løgn, det er en skuffende drøm. I ørkenen er der intet land, ingen mark og intet træ. Og ligesom jeg var inde på i den første Sønderhoning, at Matisse et sted får udtrykt det centrale i sin eksistens, så var det også et digt, jeg så selv skrev, men altså lod en af personerne i romanen komme frem med, kan man sige, en bestemt situation, som indeholder det, som er hele romanens spørgsmål. Og det kan sagtens være et digt, som jeg på et tidspunkt indtager i en digtsamling. Det, du jager ud i mørket, kommer tilbage fra mørket. Det, du jager ud i bjergene, kommer tilbage fra bjergene. Det, du jager ud i ørkenen, kommer tilbage fra ørkenen. Du var jaget, du blev jager, og du bliver jaget. Hvem åbnede denne tomhedsnat? Hvad er had og håb? Og det er ligesom et ordcentrum i den hårde knude, som denne roman handler om, at konflikten er for de mennesker, involveret i. Og på den måde vil jeg sige, er det lyriske, når jeg arbejder med mine romaner, meget, meget centralt, og jeg kunne også gå til nogle af de andre. En anden side af det håndværksarbejde, jeg selv opfatter som, jeg laver med sproget, det ligger i nogle af de oversættelser, jeg har lavet. Og den største oplevelse for mig at arbejde med det lyriske sprog, på den måde, jeg oversætter sammenhæng, det er nok den fordansning, jeg blev
jeg blev spurgt om at lave, er den klassiske kinesiske visdomsbog fra omkring 500 før Kristus. Tao Te Ching. Klassikeren om vejen og kraften, kalder jeg den selv på dansk. Efter min mening en fantastisk bog. Nu nævnte jeg tidligere, at i dansk litteratur er der tre store digte, der ligesom træder frem for alle andre. Og jeg vil sige, at i verdenslitterære sammenhæng, der træder Tao Te Ching frem for mig som ganske enestående. Det er både en filosofisk tekst og ren digtning. Og jeg vil prøve at give et indblik i arbejdet med den, fordi der findes jo et utal af oversættelser til alle mulige vestlige sprog af den, også på dansk. Og det der var min bestræbelse, det var det, som digten indeholder i den kinesiske sammenhæng, at få det formidlet i dansk sprog. Og jeg vil læse et lille digt, som det faktisk tog mig 3 måneder i konsekvent, uafbrudt arbejde med det, at få gjort færdig. Og så vil jeg fortælle, hvad løsningen blev på, at jeg synes, nu er den der. Jeg læser det lige, det er ganske kort, og for så vidt meget enkelt. Et menneske fødes blødt og bøjeligt. Det dør hårdt og stift. De levende 10.000 ting, græsset og træerne, er saftfulde og smidige. Døde er de visne og sprøde. Det hårde og stive er dødens følgesvende. Det bløde og bøjelige er livets følgesvende. Den ubøjelige soldat knækker. Det stive træ brækker. Ubøjelighed og magt forgår. Det bløde og eftergivende består. Det, der i virkeligheden gjorde, at jeg så at sige håndværksmæssigt, lykkedes med at få lavet det her digt, så jeg synes, at det fungerer på dansk. Og samtidig netop siger det, som det gør oprindeligt. Det var, at efter de der 3 måneder, hvor jeg simpelthen havde skrevet om og arbejdet om osv., så var det pludselig H.C. Andersen, der dukkede op. Det var som en stoppenål. Jeg knækker. Og den standhaftige tindsoldat. Og sprogtonen og problematikken. Og så også noget af den filosofiske dimension. Der var et sammenfald. Og så blev jeg klar over, at der faktisk i det danske sprog ligger tilsvarende elementer. Og det var det, der gjorde, at jeg synes, at det var det der med, den ubøjelige soldat knækker. Det var aldrig blevet til, uden at vi havde haft H.C. Andersens, både stoppenålen og den standhaftige tændsoldat på dansk. Og på den måde har det været fantastisk spændende håndværksmæssigt at arbejde med. Nu har jeg så nævnt, at German Gladensvend fra hundredvisebogen var en central forudsætning for sprogarbejdet med den første sønderrune. Men den der danske tradition, den meget gamle danske tradition for bogstavrim, er faktisk også inkorporeret heri. Jeg kan lige prøve at give det eksempel på det. Det er det, der gør, at arbejdet også blev hvad skal man sige, sammenfattende. Et menneske fødes blødt og bøjeligt. Det har BB. Det er for at få den rytme og den bogstavrim ind. De levende 10.000 ting er saftfulde og smidige s og s. Det har jeg arbejdet med i alle de her digte, som på kinesisk er bygget op netop i meget, meget smukke rimemønstre osv., som det simpelthen bare ikke lader sig gøre. Men det har jeg så prøvet at gå tilbage til nogle af de ældste danske digttraditioner. Og så vil jeg gerne af ren lyst